Det her, det er lige en lynhurtig guide til at vise, hvordan og hvorledes man skifter sproget på systemet. Det er egentlig relativt simpelt. Du klikker på organisationens navn heroppe og går ind under indstillinger. Så går du herind under systemindstillinger, og så vælger du, hvilket systemsprog man skal have. Og hvis man vælger engelsk, så bliver det til engelsk, og hvis man vælger dansk, så bliver det til dansk. Vi skal lige gøre opmærksom på, at sprog er egentlig defineret på 2 forskellige niveauer. Det ene, det er, hvad selve organisationens sprog er, altså den her organisation, der hedder Compagnon. Hvad er vores sprog? Det er officielt engelsk eller danish. Nu tager vi bare lige danish. Og så, hvad er det for et sprog, jeg som bruger af systemet har, altså administrator af systemet. Og det er 2 vidt forskellige ting, fordi hvis jeg går ind og siger, at jeg som bruger vil gerne se systemet på engelsk, så er al tekst herinde, det er på engelsk, men selve systemets sprog er stadigvæk dansk. For bare lige at illustrere, hvordan og hvorledes det fungerer, så er det egentlig, at systemets sprog indikerer, hvad er det for en feedback, dem som prøver at oprette sig i systemet herinde, de får. Og det er for eksempel herinde, nu har jeg lige gået ind på en formular, bare lige en helt tilfældig formular. Hvis jeg trykker opret, eller jeg er herinde på formularen og trykker opret, så kan I se den feedback, der kommer tilbage. Det er, dette felt er påkrævet. Hvis systemets sprog var sat på engelsk, så har der stået, this field is required. Samtidig så er det hernede med, ved tilmelding accepterer du vores betingelser. Det står på dansk. Hvis man havde valgt at sige det på, at systemet skulle være på engelsk, så stod det på engelsk. Så det er det, der bliver indikeret herinde af systemsprog. Så kan man også vælge at skifte navnet, eller sproget på selve brugeren, og det vil jeg lige vise, hvordan man gør. Det er ved at gå ind i min profil, og så sige, mit sprog, det skal være engelsk eller danish. Så trykker jeg igennem ændringer, så går jeg tilbage til organisationen, Compagnon, og så kan I se, nu blev tingene lige pludselig på engelsk, help, notifications osv. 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 Så nu har jeg valgt at have systemet på engelsk, men selvom jeg stadigvæk går ind i den samme formular og prøver at trykke opret, så er feedbacken stadigvæk på dansk. Det vil sige, at systemet er sat op på dansk, men min personlige bruger herinde er sat op på engelsk. Og det er jo et spørgsmål om smag og behag, hvorvidt man ønsker at have systemet på dansk og på engelsk. Nu vil jeg egentlig helst gerne have det på dansk, så derfor så går jeg lige tilbage til My Profile og vælger at sige, at jeg vil gerne have systemet på dansk. Det er sådan sprogindstillingerne fungerer her i YongCM. Jeg håber den her video den var med til at hjælpe dig på at finde ud af, hvordan og hvorledes det hænger sammen. Skulle du have nogle spørgsmål, så er du altid velkommen til både at ringe og skrive til vores support, eller kigge videre herinde i vores help center.